Hvad ville du? Hvad ville du? Hvad ville jeg? Hvad ville jeg gøre? Hvad ville de? Hvad ville du? Hvad ville jeg? Hvad ville jeg gøre? Hvad ville de? Hvad ville du? Hvad ville jeg? Hvad ville jeg gøre? Hvad ville de? Hvad ville du? Hvad ville jeg? Hvad ville jeg gøre? Hallo? Det er slut. Okay, men hvad vil du gøre, hvis du havde en dag tilbage? 24 tommer. Hallo, hallo. Vælge på min Citroën Picasso eller en Jeep. Den er unik, sofistikeret mekanik. Vi er bedst, ja, vi er nummer et. Vi er nummer et. Vi er nummer et. Synger om den dag vi har tilbage. I skal af fra Nick og Jay. Vi er bedst, ja, vi er nummer et. Vi er nummer et. Vi er nummer et. Synger om den dag vi har tilbage. I skal af fra Nick og Jay. Rødvin, Blå Kings, en slukket telefon. Hallo, sig ja, vi gjorde det fandme. Kappen på skruen. Hallo, hallo. Hæv på min Firmakonto, shop den Jeep. Den er unik, så tusind tak til Jay og Nick. Vi er bedst, ja, vi er nummer et. Vi er nummer et. Vi er nummer et. Synger om den dag vi har tilbage. I skal af fra Nick og Jay. Vi er bedst, ja, vi er nummer et. Vi er nummer et. Vi er nummer et. Vi er på dagpenge og elsker Nick og Jay. Deres rim er bare okay. Hvad ville de? Hvad ville du? Hvad ville jeg? Hvad ville jeg gøre? Hvad ville de? Hvad ville du? Hvad ville jeg? Hvad ville jeg gøre? Hvad ville de?